Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag har jeg lidt forskellige ting til jer. I den sidste vlog, der lavede jeg en kæmpe vingummi af Pepsi Max. Den er der rigtig mange af jer, der var inde at se og like og subscribe. Så derfor i dag, der laver jeg faktisk en ny video af den her. Den her gang, der laver jeg den med Mountain Dew. Der var rigtig, rigtig mange af jer, der skrev ned i kommentarfeltet sidste gang med hvilke ønsker I havde af forskellige mærkelige smag. Udover sodavand, så kunne jeg også godt tænke mig at prøve at lave nogle andre ting. Der var mange af jer, der kom med mærkelige forslag som mælk, fløde, kaffe, vingummi, alt muligt andet. Hvis I har en idé, skriv det ned i kommentarfeltet. Husk også at like og subscribe, så ved jeg, at I godt vil se mere fra den her serie. Nu tænker jeg, at jeg vil komme ud af døren og få købt de her ingredienser, så lad os komme i gang med vloggen. Jeg starter med at lave den her Mountain Dew vingummi, så vil jeg gøre reklame for Junkyard. Jeg har fået noget nyt tøj fra dem, blandt andet den her trøje, som jeg har på fra Patagonia. Den er blevet rigtig, rigtig glad for. Tidligere der fik jeg også en anden trøje fra Patagonia af dem her. Den her, jeg har den også i grå. Og ja, jeg blev så glad for den, at jeg måtte simpelthen også have den i sort. Som man kan se, så er der sådan noget ret lækkert varmt stof indeni. Og nu er jeg rigtig meget udenfor at lave videoer og sådan noget, så jeg vil godt have nogle varme trøjer. Specielt her i vinteren. Så det er gået hen og blevet min yndlingshoodie. Og så har jeg fået en jakke fra dem. Fra Tommy Jeans, den her Google jakke, som I kan se her, med et logo ude på siden her. Jeg synes, det var super, super fedt. Og ja, den er rigtig, rigtig varm. Der er også et logo heroppe. Og så har den en rigtig, rigtig stor lomme her, som jeg også er blevet rigtig glad for. Specielt når jeg kører på mit longboard. Jamen, så har jeg plads til mit Fusion og GoPro og alt muligt lækkert ned i den her. Den er 80'er inspireret, så har den lynlås her. Og så kan man åbne lynlåsen op herude i siden også. Så når man skal have den på, så er den lidt nemmere på den måde. Så er man super, super fed. Jeg er rigtig, rigtig varm. Og, den bliver rigtig lækker nu her, når jeg blandt andet skal på skiferie, men også bare sådan, ja, til at roe, når jeg skal ud og vlogge ude i vinteren her. Hvis I skulle være interesseret i nogle af de her ting, så har jeg lagt link ned i beskrivelsen med alle tingene, som er her. Også den her hue, som jeg havde på tidligere. Og så kan I få 15% rabat, hvis I kører for 500 med koden RONNY15. Okay, lad os komme i gang. Som I måske så i den sidste video, så skal man bruge nogle ting til det. Og det er noget gaffetape, en saks, galantinpulver og en Mountain Dew sodavand. Og det er faktisk det. Der er rigtig, rigtig mange opskrifter, der skal man bruge sirup og ekstra sukker og sådan noget. Men jeg synes, det kunne være lidt sjovt at så prøve at se, hvad får man ud af, hvis man kun bruger hovedingrediensen. Altså en eller anden sodavand, eller hvad det nu måtte være, vi skal proppe i. Så det bliver bare Mountain Dew og galantin. Og nu har jeg hældt en hel Mountain Dew ned i gryden. Man bruger lige en lille smule mere, som er derfor jeg har købt to. Så lige en ekstra shot, fordi noget af det kan fordampe. Og vi vil gerne have, at når vi hælder væsken tilbage i flasken, jamen, så skal det gå helt op til kanten. Så jeg hælder lige en lille smule mere i gryden. Og så resten, det kan man jo drikke. Skål! Lige når pulveret kommer i, så kan det godt klumpe lidt, som I kan se her. Men det indtil det lige koger op, så forsvinder alle klumperne faktisk, så man skal bare have lidt tålmodighed. Sådan der, så kan I se, alle klumperne de er forsvundet, og så skal de bare lige stå og køle af en halv time, fordi hvis man hælder ned i flasken nu, så smelter flasken, og det er vi selvfølgelig ikke interesseret i. Okay, så er den blevet færdig her, og ja, jeg har lige beholdt bunden på, det er en meget god idé, fordi den bliver ret blæret af det, og så er den svær sådan at holde, så kan man lige beholde bunden på, det ser også meget drænget ud. Men den ser ud som om, den er blevet rigtig god. Den var lidt svær at få ud af flasken, den skulle lige have haft lidt mere. Jeg havde ikke så meget tålmodighed, men cirka 3 timer i hvert fald i køleskabet, ellers kan man lige proppe den i fryseren, for at det går lidt hurtigere. Den har ikke helt fået den der grønne farve, som jeg havde håbet på, men... ja, den sodavand er heller ikke helt grøn, så det man kunne gøre, det var, at man kunne proppe noget farvestof i. Det ville jeg faktisk have gjort, men jeg havde ikke noget. Og vi skal selvfølgelig have en smagstest på den, det er klart, så lad os da bare prøve.
Det smager faktisk okay. Den sidste jeg lavede, Pepsi Max, den var ikke så sød i det. Den her, den er noget mere sød. Jeg synes dog stadigvæk godt, den kunne være lidt mere sød, så hvis den skal være rigtig, rigtig god, så giv den lige noget sirup. Og ellers så tror jeg så også, den skal have en lille smule mere galatine. Det virker som om, den er blevet lidt blæret, så prøv i stedet for at bruge to af de her breve i stedet for et. Så tror jeg faktisk, at den bliver rigtig, rigtig god. Men på en drengerøvskala, der tror jeg, jeg vil give den 4 ud af 5. Jeg synes, Mountain Dew, det er super drengerøv. Hvis den skulle være ekstra god, så skulle den lige have været lidt mere sød, så det smagte sådan rigtig af vingummi. Det synes jeg ikke helt, den gør. Men den er i hvert fald rigtig, rigtig tæt på. Og de to, jeg har udvalgt til næste gang, det bliver enten Sprite eller Monster. Jeg har lavet en fremhævet kommentar, og der kan I gå ind og stemme på, om det skal være Sprite eller Monster næste gang. Og så ser vi, hvordan det smager. Jeg tænkte lige, at jeg vil give lidt update på, hvad der skal ske på kanalen den kommende tid. Lige i øjeblikket, der sidder jeg og arbejder med et velgørenhedsprojekt for fattige børn i Afrika, som forhåbentlig snart falder på plads. Jeg skal til et møde her i næste uge, og så skal jeg forhåbentlig rejse til Afrika i februar, hvor jeg skal være med til at sætte fokus på nogle unge mennesker, som går og har det rigtig, rigtig svært, som både lever i fattigdom, men også med krigstraumer og så videre. Jeg synes, det er vigtigt, hvis man kan, at gøre en forskel, så derfor så håber jeg, at kunne komme afsted og sætte noget fokus på det her. Jeg kan ikke fortælle så meget om projektet endnu. De sidste detaljer, de skal lige falde på plads, men ellers så glæder jeg mig til at fortælle jer meget mere om det. Jeg tænker lige til sidst her i vloggen, så vil jeg bruge lidt tid på redigeringstips. Der er rigtig, rigtig mange af jer, der spørger ind til det her omkring min redigering. Og i den foregående vlog, der lavede jeg også lidt tips til, hvad man kan gøre for at blive bedre til at redigere. Og sidste gang, der fik jeg en kommentar på en, der spurgte ind til omkring min slow motion. Det er noget, jeg har snakket om før. Men til jer, der ikke har hørt om det endnu, så får I lige muligheden for det her. Jeg optager altid i 120 billeder per sekund, når jeg laver slow motion. Og de fleste Sony-kameraer, de har den her mulighed. Når man sætter sit kamera til 120 billeder i sekundet, jamen så kan man ikke se, at det er slow motion til at starte med. Det er først, når man smækker den i redigeringen senere, at slow motion den kommer til sin ret. Og jeg har et eksempel på det her fra tidligere, hvor jeg optog solopgangen ud af mit vindue. Og hvis man bare afspiller det, ligesom det er optaget, så kan I se. Så der er altså ikke slow motion. Det kører bare i real time. Så den måde, det fungerer på, det er, at jeg har en genvejstast, der bare hedder Command S. Sådan her. Og så er det slow motion nu, som I kan se. Så kommer al den der smooth, lækre ting frem. Og hvis man ikke har genvejstasten, jamen, så går man bare på det her lille ur ved siden af sin viewer. Og så kan man sige slow til 25% af hastigheden, og det svarer altså til 120 fps. Det kan meget hurtigt gå hen og blive meget teknisk omkring det her med frame rate. Og der er en del af jer, der har spurgt ind til, hvorfor jeg bruger 30 fps og ikke 25, fordi 25 det er standard i Europa. En grunden til, at jeg gør det, det er, at jeg synes, at min drone, min Mavic, den ser bedst ud, mest smooth i 30 fps. Billedet bliver en lille smule mere blødt, og det er grunden til, at jeg så også har valgt at synkronisere det med mit kamera, sådan, så det også kører 30 fps sammen med dronen. Så det er sådan et valg, og jeg er helt sikker på, at det er også... Der er rigtig mange, der også bare bruger 25, og det er sikkert også fint nok, men for mig er det sådan en lille finesse, hvor jeg synes, at det bliver en lille smule bedre. Så det er måske bare sådan en lille nørd ting fra mig. Men jeg vil efterhånden runde vloggen af. Jeg ved godt, jeg ikke har været så aktiv på kanalen her på det seneste. Jeg føler lidt, at jeg har brug for sådan en lille pause, hvor jeg ikke lægger voldsomt mange videoer op. Og det synes også, det er svært sådan her i vinterperioden at lave rigtig, rigtig mange videoer, fordi ja, man har tendens til at bare vil være indenfor i stedet for. Så derfor også den her nye serie, fordi jeg synes, den passer godt til vintermånederne. Og ellers så kommer der nogle rejser her om ikke så længe, så skal der nok komme mere gang i kanalen. Det vil altid være sådan, at min kanal i nogle perioder er der godt gang i den, og så andre perioder, der stænder det altså lidt af. Det er jeg sikker på, at I også er forstående over for, at der ikke altid sådan lige sker det mest spændende på kanalen. Men jeg forsøger i hvert fald altid at skabe noget indhold til trods. Og skriv endelig, hvis I har nogle forslag til noget, jeg skal tage op her i vloggen. Det kunne være, at I er brændt inde med et eller andet, som I bare synes har manglet det sidste stykke tid. Jeg håber, I nåede vloggen i dag. Vi ses om ikke så længe. Jeg vender tilbage her i løbet af næste uge. Vi ses. Ha' det godt. Hej.